lige rundt Æblø. Og har lige fået en lille smule slæk på efter krydser på Æblø. Vi skal på styrbord i år til en forandring. Vi er ved at passere de forreste i starten for de små trimaraner. Hvad så skipper, bliver det en god tur at fyne rundt? Ja, det gør det selvfølgelig. Ja, ja. Der er ikke noget, der skal nå i år, Mikkel. Nej, vi er fri til leje, så vi har fri leje i nu. Ja, ja. Okay, det er kun mig. Ja, kom. Nu ligger vi lige her ved Finsure og har haft nogle underlige vindforhold, hvor at vi regnede med, at vi skulle sejle halve nakken på tværs, og så endte vi med at få krydset det fra, men vi går nogle gange, og men vi ved stadigvæk ikke rigtig, hvad det bliver til. Så vi ikke siger, hvis man var alene, så tror man var en blød idiot, men de andre sejler ligesom vi gør, så det. Hvad er du tilfreds, Jan? Ja. Trods lidt underlige vindforhold. Ja. Bare der er lidt vind. Ja, det er der jo. Ja. Efter værkår, der skulle der ikke være noget vind her, så det er vel egentlig okay. Ja. Nå, nu vil vi lige prøve at gå udenom Romsø her. For at se, at næsten alle andre går indenom. Så men det ligner faktisk, det ser fornuftigt ud. Men ja. Så er det ved aften. Og vi har lige taget en tur udenom Romsø, hvor de fleste andre både tog indenom Romsø, hvor vi lå samlet med fældet, da vi sejlede op mod Romsø. Nu ligger vi helt alene foran alle sammen, så det var jo en dejlig oplevelse, at vi havde succes. Så nu er det snart tid til et hyggeligt aftensmad og en hyggelig aften. Og man kan se fremme, der er nogle vindmøller, der står meget stille. Det er lidt spændende at se, når vi kommer ned til dem, hvad der sker dernede. Men det må vi jo tage derfra. Kan man sejle ind under møllen, eller kan man ikke? Det er det store diskussionsemne. Men jeg har ikke lyst til at prøve. Hvad siger Jan? Kan vi sejle ind under møllen, eller kan vi ikke? Godmorgen. Så er vi på vej op i Lillebælt med 17-18 mil.